Så nu er vi bare nået at spise morgenmad. Senere så skal vi til noget, der hedder DLS-party. Vi har fået sådan nogle her armbånd på. Det kommer guf. Vi skal bare spise mad, og så ser vi, at dagen ellers springer. Så vi ligger ved poolen og slapper af. Så jeg kommer til at opdatere igen, når det er. Vi skal ud til vinter, vi godt klar og alt sådan nogle ting, ikke? Følg med på pool highlights. Så når vi kommer op fra poolen, skal jeg til at gøre os klar, inden vi skal inden vi skal til fest senere. Den er lidt over 5, så vi slutter dagen. The day ends and the night begins. Jeg har så vloggen i nogle dage, men der er heller ikke sket så meget. Men nu skal vi have nogle flere billetter til et event, vi skal til i morgen. Og så skal vi fejre Jespers fødselsdag senere. Og ja, så har vi fået cykler, og så skal vi ned til stranden. Nu er vi kommet hen, hvor vi skal hente billetterne til det event, vi skal til i morgen. Og det er det faktisk det samme sted, som vi var sidst. Så ja, det er jo meget lækkert. Vi vil hente billetterne, og så kører vi et sted hen på stranden. Fuck, jeg skriver, mand. Det er Kalderød, du gør. Ja, jeg ved det godt. Vi kom det forkerte sted hen, men så vi cykler igen, og så prøver vi at komme ind til et rigtigt sted. Og så ses vi bare derovre. Det er fucking 20 blokker her. Ja. Nu er vi kommet til et rigtigt sted, hvor vi skal hente armbåndene. Og det er faktisk fundet af, at det faktisk er herinde, at det der party er. Så... Er det herinde, vi skal være? Ja. Fuck, det er fedt. Jeg synes, det er fedt. Altså, prøv lige at se det her. Det er fucking lækkert, jo. Helt seriøst. Så det er efter, når vi får armbåndene, så tager vi på stranden. Og så ser vi resten af dagen ud på. Hvad skal vi lave, boys? Ja, yes, der er rimelig høj stemning for det her, så det er fedt. Er det bare på lidt af noget af, eller hvad? Ja, det er det. Så nu har vi så også bare fået noget mad. Ja. Ja, okay. Jeg kan ud af video. Jeg så også bare fået noget mad. Hvor der sat i min mad? Så skal vi lige på en sandkorn. inden længe hjem, og så skal vi ud og spise, fordi at... Vi skulle Jesper fødselsdag i dag, men det hedder så ikke, åbenbart. Okay, det er... Okay, så er det første morgen. Ja, første dag. Så nu sidder vi her. Hej. Hej. Mommy. Hej. Hej. Hvad drikker du? Så vi er blevet færdige med at spise.
Og det var simpelthen en ringe oplevelse. Alt for lang ventetid, og vi fik bare frysepizza, så det var ikke så lækkert. 100 kroner for en frysepizza. Kunne være der ikke 100 kroner for en frysepizza. Og nu skal vi hjem. Så skal vi lige bade og sådan nogle ting, og så skal vi ud og spise på en restaurant. Så skal vi lave 10.000 kalorier challenge i All You Can Eat Burger Challenge. Ja, vi skal i hvert fald spise noget mad. Så kommer med som gæst. Til sidst vi råber højt i kor. Dejlig chokolade og kager til. Tusind tak, boys. Så skal du op og hoppe. Hooray! Tror jeg ikke. Det klokken 12. Nå, vi kommer aldrig ud og spise på Jesper fødselsdag, fordi han ikke havde fødselsdag. Så jeg var hjemme hele dagen og lavede op til i morgen. King Charles. Så vi skal ud til poolen om det. Så nu har vi lagt os ned for at bade og sole. Lavet op her, indtil vi skal ud senere. Her kommer vi nok bare til at være det næste stykke tid, indtil vi skal afsted. Så jeg tænker bare, hvad der til, når det er, at vi er på vej op. Peace. Sidde herovre. Kom herind. Så nu har vi taget os for at få nogle drinks, og så tager vi... Ej, det kan vi ikke tage det seriøst. Er der nogen andre, der kan forklare, hvad vi skal lave? Så nu skal vi have nogle drinks, og så senere skal vi til White Party på Karma Beach Club. Kan vi så ikke lige lave sådan en lyd, hvor vi siger alle sammen? Så det bliver mega fedt, så vi alle tager noget. You'll always be my honey. Jeg fik ikke rigtig sluttet vloggen af i går. Det gik ret hurtigt, vi skulle ud kl. 11, og den der fest der, så vi også tjekke ud nu. Så skulle vi have kl. 11, så nu sidder vi bare ved poolen. Ja, så skal vi først flyve om, og flyve om 6 timer. Tusind tak, fordi I har set med på den her fantastiske vlogrejse første gang jeg prøver. Og jeg håber, I har lyttet. Så ja, der bliver så med. Fuck.